I starten der var det meget, fordi ja, der synes vi bare, det var sjovt. Mm. Og så når vi blev ældre og ældre, der, så tænkte vi, altså, vi er faktisk ret gode til det her, og det er det, vi elsker at lave. Mm. Så vi vil godt blive gode, og ja. Så kunne det godt være træt nogle gange at komme ud, selvom det var koldt, men så gik vi ud, fordi vi ville blive bedre. Mm. Ja. Så brugte vi den der, så lavede vi sådan noget one-touch, hvor vi prøvede at ramme den. Og så røg den jo tilbage, så den næste, han skulle også prøve at ramme, så talte vi point. Den der ramte den flest gange. Den hvide der? Ja, den lille hvide. Ja. Okay. Ej, hvor fint. Ja, så spillede I jo mur her. Ja, ja. Tit. Ja. Og der kunne du jo godt ramme, og så ryge langt dernede af, så var der ligesom et langt stykke. Langt under den bil dernede her. Jeg må også spørge, hvor langt de skulle sparke op for at ramme, jo. Ja. Så det sådan her ud, altså det er sådan, I har, sådan det er sådan, her, I har stillet ja, op? Ja, nu satte jeg det op til dig, sådan, så ja. Du kunne se, hvordan vi tit satte det. Og nu har vi jo fjernet mål. Der var mål her, ja. Altså kæmpe hegn heroppe. Og så havde vi net. Net? Nå, sådan den ikke røg over til naboen. Ja, der var tre der. Det her ja. Sad vi ikke i sommer. Og så en masse hurtige fødder. Og... Ja. Ja. Så her, der trænede de jo både med bold og uden bold. Ja. Og så havde I også den der... Så om vinteren, så havde vi tit stigen inden i gangen herinde også. Hvor vi så okay. Ja, det kan vi vise, når vi kommer ind. Så tog vi den med ind. Og kejler også. Ja, kejler også.